Hej og velkommen til den her video, som er en del af en serie, hvor vi sætter fokus på hvordan man kan spare penge på zoologiske haver, forlystelsesparker og museer. Denne første video i serien omhandler Givskud Su, som er belæggende i Givskud i Jylland. Her hedder sæsonkortet et kulturkort. Kulturkortet giver gratis adgang til en række steder samt gode rabatter til en masse andre steder. I videoen her sætter vi fokus på, hvad vi har sparet ved at besøge nogle af de steder, der udbydes rabatter til. Vi er en familie på to voksne og et barn under 10 år. Priserne, som vises i parentes, er, hvad man kan spare ved to voksne og et barn. Hvis I skal have det præcise beløb for jer, så besøg Givskuds hjemmeside. Det er vigtigt at holde sig for øje, at dette er 2023 priser og rabatter. Så sidder du i 2024 eller et andet år og ser den her video, så tjek gerne stedet hjemmeside ud. Men lad os komme i gang. Et kulturkort koster 475 kroner for voksne og 275 kroner for børn. Det vil sige, at vi har brugt 1.225 kroner på køb af kulturkort. Billetterne de koster 250 kroner for voksne og 150 kroner for børn, altså 650 kroner. Det vil sige, at vi har betalt 575 kroner mere, end hvis vi havde købt billetter. Men allerede ved anden besøg er købet af kulturkort tjent ind, og man har endda sparet penge. Men hvad giver det så af fordele? Jo, udover rabatter på diverse ting i parken, så giver Kulturkortet en gratis adgang til følgende steder: Odense Zoo, Aalborg Zoo, Park Safari og Jesperhus Blomsterpark. Efter den 31. i 12. 2023 så forsvinder Jesperhus Blomsterpark ud af sortimentet. Udover det, så får man 50% rabat på den gamle by, Egeskov Slot og Randers Randskov. Man får så også 25% rabat på Legoland, Djur og Sommerland og Og så er der 15% rabat, der gives på Aqua i Selkeborg, Fiskeri- og Søfartmuseet i Esbjerg og Kattegatcentret. Ved at købe et kulturkort har vi ved at besøge alle de omtalte steder sparet 4.252 kroner. Alle de omtalte steder kan vi varmt anbefale, og er du blevet nysgerrig på, om det er relevant for jer at besøge stederne, så har vi lagt links til videoerne om stederne inde i beskrivelsen. Vi ved godt, at man ikke besøger alle steder, men hvis man blot besøger enkelte steder, så er der masser af gode oplevelser at vente samt penge at spare. Næste video i den her serie omhandler eksempler på forskellige måder at spare penge på jeres tur i Legoland. Hvis du nåede her til i videoen, så vil vi blive utrolig glade, hvis du har lyst til at give subscribe-knappen et tryk samt en lille klok. På den måde så får du automatisk besked, når der lægges en ny video op på kanalen.